Hej, det er Victor Horn, og jeg skal så bevise anden kvadratsætning. Og ligesom de andre kvadratsætninger, så kan vi på samme måde udregne parentes a minus b i anden her. Og det kan vi gøre med kvadratsætningen ved at sige parentes a minus b, parentes gange, parentes a minus b, parentes slut. Og det er det samme som at sige a gange a minus a gange b minus b gange a plus parentes minus b parentes slut gange parentes minus b. Og det, når man lægger det sammen, det bliver så til a i anden minus ab minus minus ba plus b i anden, og det så er lig a i anden minus 2ab plus b i anden. Og det kan vi så sætte op som for eksempel på den her måde. Parentes a minus b parentes slut gange parentes a minus b. Og det vi så gør, det er at vi så for eksempel siger a gange a og a gange b. Og det gør vi så også med b herovre, hvor vi siger b gange a og b gange b. Og så kommer det så til at hedde a i anden minus ab minus ba plus b i anden. Og når man så regner det sammen, så bliver det så til a i anden minus 2 ab plus b i anden. Og således så kan man så gøre det til parentes b minus 5 parentes slut i anden, det er så lige b i anden minus 2 gange b gange 5 plus 5 i anden, og det bliver så lig b i anden minus 10b plus 25, hvilket var det vi skulle bevise.